I Danmark er der rigtig mange mennesker, der lever i det, vi kalder udsatte boligområder. Det vil sige områder, som er bygget tilbage i 60'erne og 70'erne, hvor man troede på, at det var vigtigt, at vi alle sammen boede ens. Hvis vi boede ens, så levede vi også ens, og så havde vi alle sammen de bedste vilkår. Det ved vi i dag, at sådan forholder det sig ikke. Når man bor et sted, som ligner alt det andet, så er det jo ikke svært at forestille sig, at det samtidig kan føles lidt upersonligt. Det kan føles fremmedgørende at være et sted, hvor man faktisk har svært ved at finde sin egen opgang. Det kan være anderledes på en måde, som gør, at man faktisk ikke føler sig som en del af noget som helst, fordi det hele er ens. Og vi har i Akademisk Arkitektforening derfor lavet et projekt, som vi har kaldt Arkitektur, der forandrer, hvor vi har set på, hvordan man i udlandet har gjort sig erfaringer med at ændre på de områder, som i mellemtiden fra 60'erne frem til i dag er blevet ghettoområder. Hvordan kan man ændre den arkitektur ved hjælp af god arkitektur? Noget af det, der skal til, er noget af det, man også har besluttet sig for at gøre i Aarhus i Gellerupplanen. Man skal faktisk vælte nogle af de boligkarrierer, der er, så man kan lave en anden form for byggeri inde i det eksisterende byggeri. Man kan lave andre boligformer, man kan bo på kollegie, man kan bo i lejligheder, man kan bo i rækkehuse, og man kan lave grønne områder, som er anderledes end de grønne områder, vi kender i dag. Og det projekt, vi har lavet, viser, at man ved nogle relativt enkle greb faktisk kan få skabt nogle rigtig dejlige områder, hvor det er rart at være, hvor det er rart at leve, og hvor man som menneske har det godt og kan udvikle sig bedst muligt.